Okay. Hvis du fik at vide, at du kun havde 1 dag tilbage på 10, hvad vil du så gøre? Hvad jeg vil gøre? Jeg tror, jeg vil hele det ud med vennerne på torvet. Vel egentlig bare som et plaster oven på såret. Det når jeg så Martin at sige farvel, jo bare ordet er ved at slå mig ihjel. Vil have de venner, jeg elsker ved min side. Kigge ud over plænen og ikke sådan noget forgivet. Jeg vil sige farvel til folk, dem der er her. Fortæl dem, at de har gjort mig til den jeg er. Kig mig i bagspejlet og sige, hey det er godt nok, jo 02 i Oso, ha, det skal fucked up. Jeg vil give en fuck, hvad der blev af mig. Bare smil og nyde af det her vejr. Jeg ville samle mine nærmeste venner op. Fortæl, vi har noget sammen, vi ikke må give op. Så vil jeg tænke på, om jeg har givet nok igen. Om jeg har gjort alt for at være den bedste ven. Jeg ville først indse, når mor holdt ved vejen, at hey, det var det, og her slutter lejen. Og alle ville kramme og elske med hinanden. Og Nannas tårer fyldte i Afrikas spand. Jeg ville fortælle mine hus, jeg er stolt af dem. Og de skulle forstå, hvor meget jeg virkelig holder af dem. Vil sige til min mor, far, jeg elsker dem. For at give mig chi som mit andet hjem. Fortæl mine venner, at jeg tror på, at vores fællesskab er større, end man kan sætte ord på. Og jeg vil pakke mine ting med en tår på min kind. Og synes det hele var over med et bling. Og solen vil gå ned over 10. Og jeg ved at 11-12 job, det er kommet for at blive. Vind i fladet, opridset tøj på. Svedemonster, vi ses i min efterskole. Jeg vil egentlig ikke helt vide, hvad jeg skulle gøre mig selv. Måske kigge mig lidt i spejlet, slå tiden lidt ihjel. Forlad mit værelse for en sidste gang, mens jeg ved, at folk vil tænke tilbage på denne sang. Giv fugle high five, bare sige goodbye. Tænk over, om jeg har scoret lidt drenge, jeg vil nå. Om jeg har gjort noget, jeg ikke må. Om jeg har været for rå. Og ønske, jeg kunne nå at takke dem, der gjorde jeg til os. Op med humøret, når det gik los. Jeg vil savne Louise, der altid grinte af os. Gør ting, jeg normalt ikke gør. Stoppe Mille Dalsgaard og forføre som jeg aldrig havde gjort det før. Tag hen forbi lærerværelset og fortæl Thomas, Mejlund, Christensen, at jeg elsker farsbrød. Jeg vil samle mit team, mine venner, og sige, at jeg et eller andet sted ved, at vi ses igen alle sammen. Vi stå foran brusen, se godt ud, spil lidt smart, intet andet end cola. Og et dangot bedul for. Jeg vil poppe en børnechampagne. Sige til mig selv, vi gjorde det fandme. Tænke tilbage til minderne vi har. For eksempel gala aften og introtur til start. Grine lidt for mig selv over en joke vi havde engang. Inderst inden nok også være en lille smule bange. Dedikerer en sidste tanke til det år, vi har haft. Til tirsdag, hvor vi har spist kage og saft. Velvidende om at det er fortid nu, men fuck nu det. Jeg har fået så meget med, jeg vil tænke tilbage på tiderne herude. Med 10 på brystet og oprejst panden. Når jeg er sammen med jer, har jeg det godt. Men jeg forlader dette sted, inden solen står op. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Ingen dag tilbage. Ingen dag tilbage. Ingen dag tilbage. Lev mens du gør det, elsk mens du tager det. Ingen dag tilbage. Fuck det lort!